Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg baggrunden Tivoli. Jeg er her i Tivoli i dag, fordi jeg skal sove her. Der er lavet en lille smule ændringer i planen med det der med, at der bliver sendt noget live, men jeg i stedet for så sender en video. En lille stille rolig video. Jeg kan lige vise jer, at jeg er i Tivoli. I kan se, her bagved, der er det sådan en vandfald. Der. Vilde tårn om bagved. Der er folk. Der er mit telt, nu er der indhandling. Der er det en scene der. Gamle russebane. Hoteller, eller restauranter, undskyld. Et lille højt bjerg, hvor det er en gammel forløsel. Cirka 100 år gammel. Ellers har jeg tivlet og en måge, som hedder Mogens. Ej, okay. Men ellers har jeg bare hele tivlivet for mig selv kl. 22. Husk at like og subscribe og ses i næste video. Hej hej!